Lige nu trænes der til Marseillesløbet hver tirsdag ved Tankroen. Vi gør har en stand, hvor man måler folks kondital. Jamen, vi har jo et motionstilbud, der dækker lige fra dem, der kan løbe 100 km, og til dem, der lige kan gå 1,6 km med møje og besvær. Mit hjertebarn, det er jo, vi gør. Og det er jo der, hvor jeg får fat i dem, der er motionsuvente, og dem, som vi gerne skal have fat i, da de kommer op af sofaen, og dem, der har livsstilssygdomme, og dem, der er på vej til at have det. Så der tilbyder vi jo så hver eneste tirsdag aften at måle deres vægt og fedtprocent og deres livvidde. Og så kommer de ud og går en tur på 1,6 km, hvorefter vi måler deres puls. Og på baggrund af de tal, så kan vi jo simpelthen beregne deres kondital. Og det kan de så følge uge for uge og så se sommeren igennem, om de bliver bedre. Så museumsforetræningen herovre ved siden af, hvor dem der er i stand til at løbe, de kan løbe lige fra 3 til 13 km. Der har vi så officials, der står ude på ruten, og så viser, hvor langt folk de nu har løbet, sådan at de kan komme tilbage igen og stadigvæk have kræfter til det. Men det er simpelthen fortræningen til Marseillesløbet. Hvis man er ude og går, vi gør, så kan man jo have som mål at komme ud og gå en Marseilleswalk der om søndagen, ud og gå de 6 km. Og have det som mål og sige, at jeg har deltaget i et officielt løb. Og som løber, jamen, der kommer man jo så ud og løber Marseillesløbet 6 og 12 km. Men det, der er essentielt for os, det er jo foretræningen hernede hver eneste tirsdag aften sommeren igen. For at folk ikke bare skal rejse sig fra computeren eller fra sofaen, og så komme ud og løbe, og så få en skade, og så, jamen, så er den historie over. Vi vil gerne fastholde folk i et træningsforløb sommeren igen, og så håber vi jo på, at mange holder ved og kan klare det hele vinteren, og så også træne igen der. Det er noget andet, hvis man starter der i september måned, og så skal prøve at holde gejsten op med at løbe vinteren over. Det kan godt være lidt hårdt. Det er bedre at få folk i gang om foråret, så det er det, vi meget, meget gerne vil. 37. Jamen, det er jo flot. Ja, 37. Super. Ja, det er rigtig godt. Hvad har du korten derhjemme, så du kan sammenligne? Jeg havde ikke sidste gang. Ja. Fint. Så kan du følge din forbedring, jo. Ikke? Det er en god tur. Ja, det er. Og vi har faktisk ikke lyst til at komme. Nej. Vi sagde hjem. Vi har jo været hjemme. Jamen, det jeg altid siger, det er, at det er det første skridt ud over dørmåtten, der er det sværeste. Resten det klarer vi hernede. Nej, men man kan godt få en god dag, og så komme hernede og motionere. Ja. Ja.